Ja, dig. Du lader til at være øm og træt, hvilket kan gå ud over din arbejdspræstation. Det kan forebygges med få øvelser om dagen. Så knips med fingrene og lad os så komme i gang. Godt. Nu er alle samlet, så rejs jer op. Starter med nakkeøvelser. Yeah. Spænd den nakke. Lad os så gå videre med at få løsnet de skuldre. Godt og grundigt, ja. Helt op med dem. Lad os så komme ned på gulvet og få strukket ryggen ud ved hjælp af katteøvelsen. Op. Ja, sådan, ja. Nu vi er på gulvet, lad os så få styrket ryggen. Op. Og skift hånd. Sådan, ja. Og så op på fødderne igen. Sådan, drenge. Her til sidst, lad os så få forebygget noget museskade. Og ja, sådan, ja. Det er rigtig godt, gutter. Drøn godt, Gud.